af. Så sidder vi i bilen for anden dag træk. Ja. Vi var lige en kort tur i går over og hilse på holdet og have de første tests. Vi sad og snakkede lidt om, at vi var selvfølgelig spændte på at møde de andre som holdkammerater for første gang. Jeg ved ikke, hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes egentlig, det gik fint. Folk var søde, og der var ikke noget som helst. Så vi blev taget rigtig godt imod, synes jeg. Ja, det er jeg sådan set også enig i. Det var, man kan godt mærke, det lidt noget andet, når vi har været over at træne for at prøve. Og så nu, hvor vi sådan, er en del af holdet, ikke? Nu er vi ligesom holdkammerater. Så det var en god start, synes jeg. Vi havde som sagt en test i går. Du havde lidt flere end mig. Ja. Der var noget smidighed og noget spændstighed og noget... Ja. Noget sprint slags. Ja. og det bliver der også så fuldt op på i løbet af sæsonen. I dag, der skal vi over og have den frygtede junior-test. Ja. Og det glæder vi os til. Det glæder vi os meget til. Specielt mig. Men det er jo noget, der skal overstås på en eller anden måde, men det er jo også det er noget, der er en del af det. Det ved vi. Så det tager vi med. Og så udover det, så er der nogle styrketest, nogle max-test i forskellige øvelser for mave, ryg og benene. Så jeg tænker, at vi lige tager en opfølger, når vi kører hjem igen. Så kan vi jo lige se, hvor friske vi ser ud her. Nu vil vi jo være ved kontrolpunktet her, når vi kommer over broen. Så lad os se, om vi kan få en god træning, og så følger vi lige op på hjemturen. Hej. Efter vores træning, og den er vi færdige med nu. For mit vedkommende var det rigtig hårdt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Men hvordan gik det med dig, Mike? Jamen, det var også hårdt at komme afsted, faktisk. Vi havde en jojo-test, som jeg sagde, hvor vi skulle løbe. I forhold til mit personlige mål, klarede jeg mig heldigvis fint. Men jeg kan også godt mærke på mig selv, at det er jo ikke nok den type træning, jeg har lavet derhjemme. Jeg skal til at lægge noget mere i løb, selvom det er her starten af sæsonen. Så har vi nogle max-test rent styrkemæssigt. Der var du i hvert fald lidt udfordret der også. Det var jeg også. Fine resultater, men igen, der skal bygges på. Man kan godt mærke, at det her det er et andet niveau, og der kræves lidt mere. Der kræves noget mere. Jeg synes jo også, hvis man skal være helt ærlig, så har man jo nogle. Jeg har jo for eksempel en målmandsmarker, som jeg har at måle mig med. Og det er klart, der vil jeg jo gerne lægge bedre end ham. Det skal jeg da ikke lægge skjul på. Og det er gået fint, de her tests. Men det kræver jo ligesom, at jeg gør det resten af sæsonen. Så det kræver hårdt arbejde. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og det gør det helt klart for os begge to. Men vi glæder os. Det gør vi. Vi kommer i form i hvert fald med det her træning. Det er helt sikkert. Og selvom det er hårdt, så er det godt, at vi har hinanden når vi kan gå ud for træning. Ja. Så og det bliver fedt. Det gør det. Og vi håber, I vil følge med. Og så ser vi frem til at lave nogle fede videoer til, så I kan få et godt indblik i SSL. Og ikke mindst i Høvding. Så pas på hinanden derude i de her coronatider, og så ses vi i næste video. Ha' det godt. Hej. Hej.